Det er altså Kasper Forgård, vi snakker om. Ford 8700. Kasper Vorgård, der kører med uden for konkurrencen. Der skal finde 20 meter alligevel, og før han er med i pull-offen. Så sgu ellers prøve i sådan fornuftigt, nu dengang han kom over de her 80 meter. Snotten op i vejret, som man siger. Men... det var lige godt. Som sædvanligt og komme med de andre rangs rave. Hold så op, ikke? I morgen, det var sgu da god.